Du er så skøn. Tak. Okay, så nu skal vi snakke. Jeg går ind på dyrevelfærd, hvis du forstår det. Jeg går ind for at være gudesmuk i bundedanstøj. Og ens hoved kan være stræk. Altså, nu har jeg jo fået prinsessekjole på, hvis I ikke kan se Ens det. hoved skal kunne være stræk i sit tøj. Prøv lige at flytte dig. I skal lige kunne se min prinsessekjole. Og min! Vi har nemlig været ude at shoppe. Shoppe for gode dyrevelskab, og nu sidder jeg og sparker med fødderne. Altså, mig som dronning. Kan I lige se, hvor godt der vil gå? Og mig som prinsesse. Jeg ved godt, jeg ikke kan få væk den her. Men det er fordi, der er nogle mennesker, der misbehandler os rigtig meget. Og de går ikke ind for dyrevelfærd. Kun lidt. Ja. Og prøv at se, jeg elsker at gøre det her med mine fingre. Ja. Altså ikke bare skøn. Nu klemmer vi lige ud af dig, lille katkælling. Lille missekælling. Godt, der ikke skete noget med jer små missekatte. Hvem har puttet jer i de skrækkelige kjoler? Ja, men man fanden burde det bære bare din klamme menneskebørneting. Det skulle da hjælpe. Ja, vi har proppet prinsessekjole på dem, hvis I altså ikke kan se det. Ser det ikke flot ud? Mit hår. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Og nu er den fortælling slut, så vi siger prutte. Miau, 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 miau. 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 Fuck. Miau. Altså, hvorfor er det, du holder på skærmen, men ikke på